Godmorgen. Jeg har nu, brugt de her produkter for anden morgen, og det her til morgen, det jeg sådan ligesom har fokus på, det er tit ting, jeg synes, der er et problem ved at bruge creme, eller dagcreme. Det der med, at man selvfølgelig tager det på om morgenen, og så skal man så til at lægge make-up bagefter, så er ens hud egentlig sådan lidt fedtet, fordi det ikke absorberer særlig hurtigt. Så det var egentlig det, jeg havde sådan meget fokus på i dag. Og jeg brugte først øjencremen, sådan lige under øjnene og lige lidt oven på øjenlågene. Brugte den her i resten af ansigtet, primært kinderne. Og den her, den brugte jeg så, i hele ansigtet og sådan lidt ned ad halsen. Og i forhold til det der med at absorbere, så går det super godt, specielt med de her to, som man bruger i hele ansigtet. Jeg synes den her, øjencremen, den var lidt langsommere at absorbere, men måske man bare lige skal bruge en lille smule mindre. Det vil jeg i hvert fald lige prøve i morgen. Sådan, at så absorberes det selvfølgelig hurtigt. Så det jeg gjorde, det var, at jeg puttede de 3 cremer i ansigtet, så børstede jeg tænder, og så var det egentlig klar til at lægge make op. Så det var super lækkert. Så thumbs up.